sanger kan. 2006 representerer fatermann, flyter på sørlandslang. Innvandrende faen uten rang, tar rett eller annet og bygger en sang. Ta deg med på lang reisen til utopialand, fra Kristiania til besett by militant. Finfangt, ta den elegant, blant borgerkrig og forkultur. Som i sort front på grønn bakgrund sitter og mediterer i den kokende avgrund. Så det her jeg eleverer til den her kun en smule irriteret. En gammel skoleelev med midterste finger i vejret. For sort slu, ikke et stort crew, men et sted hvor tingene ikke bliver diskuteret, de bliver gjort nu. At den rap må have for vand, min mave slægt bund til alger. Efterhånden også for længe, jeg har spyttet mod en fekalier. Dog heller ikke uden repressalier. Det er langt til siden har på guld og knækker røg i baljer. Guden min til slet spil og mænd der skider oprejst. Det blodige grig nat grid. Den sorte flag tophejst. Siden jeg fik mit første vers afrundet. Siden jeg på ord fik den pavs pervers bagfundet. Siden jeg rakte den til Fandango, nu rækker jeg den til Andreas. For det der er mit, er hans, vores, er deres og jeres. For ligesom romerne, ikke kunne holde natterne fra kælderne. Er der nu overvundning over alt i kælderne. For jeg kalder det verdensrede krig, hvor hækos er stattet af en halvnøgn pige. For ligesom romerne, ikke kunne holde natterne fra kælderne. Er der nu overvundning over alt i kælderne. For jeg kalder det verdensrede krig, hvor hækos er stattet af en halvnøgn pige og et dollargrin. Tilhører det rak og pak, som kan slik snakke akrobatik. Vårt flagg er grønt med front skrevet i sort som eneste lyrik. For det blir høytrykk når sort stue velter scenen. Slenger opp knyttneven og legger inn dren for realiteten, yo. Bomber tapeten med farger og symboler. Så stå og gå, sitt ligg nytt dere her. For jeg lyster dere må absolutt ingenting som helst. Få på, stå på og lytt godt i hjertet ditt. Kjærlighetsrebell for heltid. Slumstormer fredelig sitter og ler i skjeggen. Og de andre har det kjedelig, for jeg beveger de. En omgang fleksible atomer, og med 21 gram lever de. Tilsat 21-20 og en domme 20 svæver de. Tæver de ord, jeg kæder sammen i mit skriveri. Udlægt af udtalte tankestrøm. Påtvinger jeg jer mine orange-grønne trængte drømme. Paranoia og konspirationsteorier. Grunden til, at jeg konsekvent er imod det, du siger. Ser du lige siden første verdenskrig blev arrangeret. Er pengemænd for at forsarens fald garanteret. Har disse verdensherskere været skyld i så mange dødsfald, at det kan sammenlignes med det årlige globale kødsal. Det kan man kalde død til, og døren smækkes bræt i, hvis man prøver at finde ud af mere om Illuminati. For de gemmer sig bag internationale institutioner og instanser, forskanser sig bag NASA's nyeste panser, og antager, at du er interesseret i deres verden. Hvor hvis du fra Vesten kan du både æde og beholde tærpen på alle verden, og gå i seng med ren samvittighed, bevidstheden om verdens sande tilstand, hold det splittet ned, jo. Stop mig, når det bliver for indforstået. Følg endelig Bibelens råd, få din kind forslået. Men en ting skal jeg sige nu, og mærk dig mine ord. Det kommer til at ske sikkert før, end du tror. Den dag, hvor du ikke bare kan slukke for dit tv. Den dag, hvor det er uden for dit vindue, du kan se det. Hvor vi vil høre den tredje verdensfrede smerteskrig. Overalt gør de sig parat til tredje verdenskrig. For ligesom romerne ikke kunne holde natterne fra kælderne, er der nu overvågning over alle kælderne. Og jeg kalder det verdensfrede krig, hvor hækos er stattet af en halvnøgn pige. Og ligesom romerne ikke kunne holde natterne fra kælderne, er der nu overvågning over alle kælderne. Og jeg kalder det verdensfrede krig, hvor hækos er stattet af en halvnøgn pige og et dollargrin.